er på vej ned til morgenmad nu, og vi tager sådan trapperne der. Er I vågne? Lige har stjålet nogle ting. Especially you. Vi er klar til første rigtige dag i New York nu, og vi skal ud og gå og se en masse mega fede ting. Okay, vi er altså ankommet midt på Times Square nu, og det er mega fedt, og det er mega flot, og har larmer sindssygt meget, fordi alle dytter over det hele. Men vi er mega vilde med det. Vi skal reach ind i New Yorks gamle bibliotek og læse nogle sygt fede bøger, fordi det gør vi reach. Okay, vi står på Grand Central Station lige nu, og det er totalt Gossip Girl vibes herovre. Og vi skal lige holde en lille pause her nu, hvor vi kan spise noget mad. Det smukker omgivelser. Jamen, velkommen her til Grand Central Station. Vi har testet lidt af det amerikanske mad. Og jeg har fået en helt fremragende grilled chicken burrito bowl. Det smagte jo virkelig godt. Vi har været i salatafdelingen. Jeg har fået græsk salat. Feta oliven, dem har jeg fisket op. Vi trængte til noget, der var ikke brød og ikke en masse olie i. Jamen, jeg har fået en Caesar salad med grilled chicken. Det er rigtig dejligt. Den er virkelig stor. Så, It's great. Ja, America is great. Jo, hun er begyndt godt at kunne lide at blive båret af Gustav på det festival. Altså, nu er vi her ved Rockefeller Center, og vi kigger på folk, der skøjter. Det er fucking cute. Vi vil gerne selv ud og skøjte, ikke? Jo! Gustav, han får Leos tørklæde. Det der wrist. Han spurgte. Hvad laver Amalie? Hvad laver Iris lige nu? Jamen, Iris har fundet et nyt legetøj, som hun har tvunget ham der mand til at lægge på. Du skal gerne prøve lige at lave rodet høj ned ad trappen. Virkelig lækker. Ad. Den er fucking god. Faktisk. Jeg kunne spille på dig selv i nat, jeg kommer og køler. Okay, vi har lige været i Chipotle og købt fucking kæmpe burritos. Kan du se der? Det er insane. Jeg er i chok over mit pengeforbrug. Jeg tjekker lige min bankkonto, og den står i 0, og vi er første dag, venner. Hey, Lukas. Hey. Det var faktisk synkront her. Det var ikke synkront. Okay, hvem er det, der crasher ud? Hvem er det, der crasher ud? Det gjorde Helene. Der er et vent nu lige der, Pelle, bare rulle. Der er noget, der ikke stemmer overens her. Det kan jeg.